pill repeat. Har du overvejet noget behandling? Bare gå ind og få styr på dit shit. Alt fokus skal ligge på behandling. Er noget kørende med Noah? Han er ikke min type overhovedet. Ved du hvorfor det ikke er godt at have noget kørende med andre, når man er i behandling? Man flygter ind i hinanden. Så jeg har været sammen? Nej. Det er ligesom stoffer, det der. Skal vi ikke skride? Vi skal tage det her alvorligt nu. Mener du så også, at vi ikke skulle ses med? Whatever became of the second we found love, they wouldn't break up.